Nogle gange føles det, som om personalet bare følger en protokol, i stedet for at se mig som individ. Lægerne og personalet vil gerne have, at vi stoler på dem, men de tror jo ikke på os. Patienterne mødes ikke af den, hvor de er. De bliver set henover, man snakker til dem og ikke med dem. Jeg kan bare mærke, at de ikke kan lide mig. Der er ingen, der kan lide narkomaner. Jeg savner mere kontinuitet i personalet. Det er svært at skulle fortælle sin historie igen og igen. Det er mega irriterende, at de ikke spørger ind. De spørger kun, vil du have PN? Hvis patienterne er rastløse, får de medicin. Hvis de er triste og apatiske, får de medicin. Hvis de har siddet i kontakt med sig selv, for eksempel søger stemmer, får de medicin. Ja, det virker som om, at her skal man bare lige placere. Og når der så er gået et par dage, så er man frisk nok til at komme ud og tumle rundt med alle problemerne igen. Og det er man jo slet ikke. Det kan de ikke rigtig forstå, fordi de holder godt om mandag, så kommer de om tirsdagen, så er det hele sort og lavt. Det kan de ikke rigtig forstå. Og så har man bare jeg lidt ked personalet. Du er en uploadet behandlerfil, en computer, en cyborg og endnu en robot, jeg ikke orker. Når du er færdig med mig, har du fri. Men jeg har altid skizofreni. Hun så nogle ressourcer i mig, som jeg ikke så i mig selv. Jeg følte, at jeg var den rigtige person. Jeg havde en slags status. Det har været positivt. Mange anbringer sig selv på en piedestal og ser ned på en og fortæller en, hvordan man har det. Men ham var man på bølgelængde med. Man følte sig respekteret. Det, jeg regner med, en kontaktperson skal gøre, ikke, det er at hjælpe os igennem de kriser, vi får, ikke? Så man ikke skal indlægges så tit, ikke? Han stillede spørgsmål, som gjorde, at man følte sig højst delagtig i processen. Han gav en fornemmelse af, at han ikke vidste alt, men måtte indhente den manglende viden hos sine patienter. Han havde et menneskesyn, som jeg tror er vigtigt. Han var meget ydmygt indstillet over for mennesker. Jeg har også den slags erfaringer med personale. Måske ikke så meget med læger, men mere med plejepersonalet. Det virkede utroligt velgørende på mig. Jeg kunne for eksempel sidde på skødet hos en af dem, og det benyttede jeg mig af mange gange. Hun var som en mor for mig. Der er mere nærvær her. Man får sådan lidt et personligt forhold til dem, fordi de er så dygtige, oprigtige, interesserede og hjælper og følger op. Det har jeg ikke oplevet før. Pia, min ergoterapeut i distriktspsykiatrien, blev vendepunktet for mig. Vi sad ofte og tegnede, fordi jeg så godt kan lide det. Hun havde lige den der mildhed. Men jeg har aldrig forbundet hende med psykiatrien. For mig er hun Pia.